Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag der har jeg fået nogle nye målmandshandsker, så dem synes jeg bare, at jeg skal vise. Ja. Det er de her. Ja, sådan ser de ud. De er meget fede. I hvordan de ser ud, der vil jeg give dem 1-10, der vil jeg give dem. Der vil jeg give dem, hvad? Ej, nu skal jeg lige se. Der vil jeg give dem 8, faktisk. Ja, 8. Nu skal jeg så tage dem på, og det vil jeg så gøre nu. Sådan der, så er jeg tilbage. Jeg skal lige have den her på, fordi at det var lidt svært at trykke min målhands. Sådan der. Der. Sådan der. Det er mine nye målmandshandsker, de her. Nogle, ja, de er rigtig gode. Dem skal jeg bruge til i morgen i Pinsekop, og jeg har været til Pinsekop i dag. Der vandt vi 7-1 en kamp, men det var den her video med mine nye målmandshandsker, så ja. Vi ses i næste video. Hej hej.